I dominerede kampen fra start af. Er du overrasket over, at I så er så tungt på det? Ja, nej. Altså, jeg synes, vi er rigtig godt forberedte. Vi er et godt hold. Jeg har rigtig meget tiltro til mine holdkammerater. Overrasket? Nej. I sad fysisk på kampen, virkede det til. Hvad var det ellers, der gjorde, at I trak jer sejrsrigt ud? Jeg synes, vi dækker et rigtig godt forsvar. Jeg synes, de kommer svært til alt det, de får. Det er noget, vi har lagt virkelig meget vægt på. De får ikke nogen fri skud. Og jeg tror, at som forsvarsgenerator, så kan man også producere angrebet bedre. Så. Nu røg I jo ud her og kunne ikke komme i finalen. Hvad betyder det for jeres overordnede indtryk af sæsonen at tage en pokalsejr i dag? Jamen, det er mega fedt at komme tilbage efter, hvad man kan sige, et rimelig svært nederlag i semifinalerne. Og noget, som tog os lidt tid at komme over, så at slutte af på den her måde, det kunne ikke blive bedre. Og du løber også med titlen som årets pokalfighter. Hvad betyder det for dig? Jeg er mega stolt af det. Jeg synes, det er fedt, og det er mit første år tilbage i Danmark. Så jeg synes, det er cool at kunne komme tilbage og gøre noget godt i ligaen. Men altså, jeg havde jo ikke gjort noget uden mit hold. Tak for det. Selv tak.